Hej og velkommen tilbage til min kanal. Jeg er rigtig glad for at se dig igen. Og hvis du er ny, hej og velkommen til. Mit navn er Sandra. Og i dag der skal vi lave en haul. Som I nok kan se, så er jeg ikke i mit normale setup hjemme i Danmark. Jeg er i Chicago lige nu. Og ja, jeg sidder på hotelværelset med et vindue. Prøver at have det mest naturlige lys som muligt, men lyset er ved at forsvinde nu her. Klokken den er 7 om aftenen her i Chicago, så den er bare bip om natten derhjemme. Men jeg tænkte, at jeg lige hurtigt vil vise jer, hvad det er, jeg har købt. Og jeg beklager rigtig meget, hvis vinklen den er sådan lidt mærkelig, og jeg holder lidt øje med kameraet, fordi den står på sådan en tripod. Og jeg ved ikke, det ser som om, den er ved at rejse ud på, eller bare sådan gå lidt skrå. Så jeg beklager lidt vinklen, og jeg beklager lidt sådan højt og sådan noget. Det ser lidt mærkeligt ud, jeg ved det godt. Jeg prøver at gøre det så godt, jeg kan. Men i dag der skal jeg lige vise jer, hvad jeg har købt indtil videre. Og ja, jeg tror næsten, at jeg skal justere lidt på den der, fordi det ser ud som om, at den gerne vil ligge sådan ned lidt. Så det gør jeg lige hurtigt, og så vender tilbage igen. Sådan der. Så håber jeg, at det hele er okay, og at vi ikke lige pludselig... Og for resten, så tror jeg faktisk, at jeg kommer til at øle den kamera. Det vælte ned af vinduet lige før, da jeg vil sætte det op. Så jeg tror, at det her øler mit autofokus på det, men det får vi at se. Men ja, lad os bare hoppe ind i den her haul her. Jeg kommer ikke til at vise jer nogle af tingene, fordi der er nogle andre ting, jeg har købt til en anden video, så det tager på et andet tidspunkt. Men det første, vi kan tage, det er det fra Ulta, og der var jeg henne, onsdag. Noget har købt onsdag, andet har købt torsdag. Det er sådan set lige meget. Jeg har købt en masse ting, og jeg kan lige vise jer, hvad jeg har købt henne i Ulta. De har jo mange forskellige mærker. Det første, jeg købte, det var en Morphe sætningsspray. Det her er en af de bedste sætningsspray, jeg nogensinde har haft. Jeg har haft den før, og jeg savner den rigtig meget, så nu har jeg købt den ny ind. Så har jeg faktisk fundet det her, og det er fra Elfa. Det er deres nye kollektion, der hedder det her Jelly Pop, tror jeg det hedder. Jo, Jelly Pop, og der er en primer. Jeg har prøvet primeren en gang, fordi jeg tænkte, jeg prøvede den i går, da vi skulle spise. Den er faktisk rigtig lækker. Den er sådan lidt klistret, sådan lidt, ja, sådan lidt slimet på huden, men ikke noget, der sådan gør noget. Den er faktisk rigtig god. Så den vil jeg fortsætte med at bruge, og så har jeg købt sådan en lille juicy gloss med aprikos. Jeg tænkte, det var sådan mest passende. Så den har jeg også købt. Så har jeg faktisk købt en lille mini størrelse af NARS Climax mascara. Jeg kan jo bare ikke kunne snakke i dag. Det her er faktisk ret god mascara. Jeg har den på i dag. Jeg kan ikke lige sådan, det der zoom der, det er åbenbart fuldstændig ben, you know. Men det er faktisk meget en fin mascara. Det er en, der går ind og giver rigtig meget sådan naturlig fylde til vipperne. Det er ikke sådan en, der går helt meget på vipperne. Den lige jeg godt kan lide, så den er jeg rigtig glad for. Så har vi den her Colourpop Brow Boss i farven på net. Jeg synes faktisk, den er rigtig, rigtig fin. Den er lidt hårdere, end det jeg normalt godt kan lide. Altså sådan mere stiv i produktet. Man gør mig ikke noget. Den er ikke sådan super cremet, men den er ikke alt for hård. Så den er en god mellemting, så det finder. Så har vi den her, det er en Soap & Glowy, det er der Sexy Motherfucker, og jeg har købt den i farven Naked Talent, og det er en satin finish. Ja, jeg har faktisk en af dem, men jeg tænker, jeg er simpelthen så glad for dem her, så jeg vil lige købe en farve med, og det er svart, så I kan se den. Super flot, sådan en rosa farve, jeg elsker dem her, så nu har jeg en mere til min kollektion, hvilket jeg er super glad for. Godt, så kan vi lige hurtigt hoppe herover i hjørnet, og der er også nogle ting her i. Ja. Der er lidt blandet, der er både noget fra, hvad er det, Target, og så har jeg også nogle ting fra TJ Maxx, tror jeg faktisk, jeg fandt over sådan over et par dage. Ja, jeg tror, det er sådan der. Godt, det første vi har, det er nogle svampe. Det er på Vyteknik, så de er super billige i TJ Maxx. Jeg tror, jeg gav det 13. Ja, 13 dollars for dem, det er super billigt. Så sådan en pakke købte jeg, fordi jeg mangler det virkelig. Jeg fandt faktisk også den her, og det er Philosophy, det er deres The Pore Essential Mask and Micellar Water Duo. Jeg har faktisk en tendens til at have lidt store porer på mine kinder, så jeg tænkte, vil jeg prøve den her. Den stod til 15 dollars, den koster normalt 19 og har en værdi på 30 dollars. Så det er sådan set bare sådan et cleansing set, tror jeg. Og det er faktisk en stor størrelse, og så er sådan en lille en der. Super fint, det er bare lige for at prøve det. Jeg har hørt rigtig gode ting om mærken, men jeg har aldrig prøvet det, så den tænkte jeg lige styr op. Okay, så har vi noget mere. Der har vi noget tøj. Ja, tøj kan altså også godt være spændende. Godt, det første vi har, det er den her super fine, sådan lidt, jeg vil nok kalde den sådan rustbrun. Det er lidt svært for kameraet at fange farven oven, så i sådan en lille tråd her, det er altså ikke lige noget, der var her før, bare roligt. Men det er sådan en her, bare sådan langærmet. Jeg har mange, virkelig meget langærmet kollektioner, og den kunne jeg næsten kaste bare lige herovre. Super glad for den. Den kostede 10 dollars, så fandt jeg også en sort. Og så fandt jeg ud af senere, først kun optaget 3 dollars for den, så det er jeg jo super glad for. De er super bløde, dem her. De er så lækre at have på, og også at røre ved. Så dem er jeg så glad for.
så har jeg også den her, og det er en, der koster $20, så den var sådan lidt dyrere end de andre, men den er simpelthen så blød. Altså, hvis I kunne mærke det her, jeg har lyst til at gøre sådan her. Hvis I kunne mærke, hvor blødt det var, helt ærligt, så blødt. Den ser sådan ud, jeg har købt den lidt større, end jeg er, bare sådan for at have den lidt mere sådan som oversized, det kan jeg helt godt lide, så den er jeg så glad for. Godt, den kommer også derover. Så har jeg også nogle andre ting. Nu kan jeg se, nu kommer vi lidt over i, og nu skal jeg lige tænke. Jeg kan ikke huske, hvor jeg har købt de her ting igen. Ej, men helt ærligt, nogle gange, så kan jeg simpelthen ikke huske det. Godt, vi tager det bare, og så ja, finder vi ud af, om jeg kan huske det. Så har jeg købt den her Milani Afterglow Strobe Highlighter. Den er så flot. Den er meget sådan intens, og man skal lige være lidt forsigtig med den. Men den er simpelthen så flot. Hvis I overhovedet kan fornemme det. Åh, oh, den er så flot. Så var det faktisk sådan, at jeg havde taget den her på hylden og puttet den ned, og var på tagen, tænkte jeg, har den hjemme? Jeg kan godt blive lidt i tvivl om, jeg tror ikke, jeg har den, fordi jeg har kigget på den flere gange, jeg har nogensinde købt den. Så har vi den her, og det er Milani Make It Last Setting Spray. Jeg har hørt super godt om den her, så den vil jeg også gerne lige have en af. Godt, så har vi noget fra Bath & Body Works, og det er så noget, jeg har købt i dag, som er torsdag. Det er den her Sugared Cranberry Cider, og det er en shower. Den duftede fantastisk. Og de havde sådan noget, var det tre for... Nej, køb to og få en, eller køb tre og få tre. Den er helt vildt åndssvagt. Men vi valgte at købe tre, så kæresten havde købt to, og så købte jeg den der. Så glad for den. Og så har vi noget lidt vand, om vi har en bath bomb, fordi at vi har faktisk et badekar her på hotellet, så jeg tænkte, i aften eller fredag vil jeg nok komme til at bruge den her. Det her er med Unicorns and Rainbow. Hvis folk kender mig, så ved de godt, at jeg er sådan lidt besat af unicorns, eller bare sådan, ja, sådan generelt sådan nogle ting, så det kommer ikke bag på nogen, tror jeg. Men den her, den har pink, jasmin og jordbær. Den dufter fantastisk igennem, så den glæder mig rigtig, rigtig meget til at bare kunne smide i, og også bare se al den der farve der. Hvis jeg kan, så skal jeg nok lige filme en video af det, fordi det ser simpelthen så sjovt ud, når det får lov til at ligge og sprede sig. Så har jeg også købt min yndlingsdeodorant, og det her desværre en deodorant, man ikke kan få i Danmark, og jeg er så træt af det. Jeg er så træt af, at man ikke kan få den. Ej, det... det er så virkelig en god en. Det er fra Secret, det er deres Shower Fuzz. Jeg elsker den her. Det er ikke en, der har sådan en roll-on, men det er en stik, men jeg er så glad for dem, og de holder mega længe. Så når jeg kan, så skal jeg ud og finde nogle andre. Godt, det var så fra Target og diverse, som jeg selvfølgelig ikke kan huske. Godt, så tager vi Forever 21, der har jeg lige købt et par ting inden. Nå, nu har jeg selvfølgelig om på posen, det er så typisk. Den var der. Og her i, der har vi to ting. Og jeg valgte bare at gå med to ting, fordi jeg tænkte, der var ikke rigtig noget, der fangte mig, eller der var meget, der fangte mig, men det var ikke ligesom noget, der passede sig helt, eller var sådan mærkeligt, så jeg tænkte, vi tager to ting. Så først er det et par bukser. Og ja, det her det er bare et par ganske almindelige standardbukser. Man har den her hvide stribe her på siden, hvilket jeg er stor fan af. Jeg har faktisk prøvet et par fra et andet mærke, jeg tror det var Zalando af, hvor ikke rigtig kunne få det til at passe, så dem blev jeg super glad for, det ser så godt. Så har jeg fundet den her. Og det her, det er sådan en ting, jeg normalt ikke vil gå efter, men den er simpelthen så blot. Som I kan se, så er sådan sådan meget min top, jeg har på lige nu, men det er den her. Det er en grøn nederdel, folkens. En grøn nederdel. Ah, jeg er simpelthen så glad for den. Den er så flot. Altså, kameraet fanger overhovedet ikke farven. Det er så ærgerligt, jeg ved ikke, hvorfor den er så mærkelig. Men det her, det er sådan rigtig flot sådan græsgrøn. Altså sådan en mørk græsgrøn. Åh, den er så flot. Så den her glæder mig så meget til at få ud af skabet og bare prøve med en hel masse. Den her den stod faktisk kun til $13. Det er overhovedet ikke værst. Og bukserne stod ved C10 eller sådan noget, så det er overhovedet ikke deroppe af, efter min mening. Så ja, vi hopper videre. Jeg har faktisk en ting her, der ligger også ved morgen, som jeg har brugt i dag. Men den købte kæresten til mig, fordi det gjorde han bare. Han har købt en tas til mig. Og hernede der er der faktisk også nogle ting, jeg har købt i Sephora. Så den graver jeg lige hurtigt ud, for dem skal I jo ikke se endnu. Og så skal jeg nok vise jer til allersidst. Den sidste ting er hernede, tror jeg. Yep, sådan. Så tror jeg, hvis vi har det hele ude. Men det, han har købt til mig, det er den her taske her. Nu ligger der lidt kvittering og sådan noget nede, fordi jeg har brugt den i dag, som sagt. Men den her taske her. Super sød taske. Den har sådan en lidt mørkere pink, og så har den sådan en lys pink her på siden. Så har den to lynlåsrum. Vicky, jeg er så fan af. Ej, undskyld. Her, der kan I se. Der har den to lynlåsrum. Det er så fedt. Altså, det er så fedt at have så meget plads. Så har han faktisk også siderne herude, hvor man også kan putte noget i. Altså ikke særlig meget, men du kan putte papir eller en bog eller noget. Og så har du det store midterrum her, og der ligger selvfølgelig en masse ting også sprøjte rundt hernede.
Jeg har faktisk stadigvæk prismærket, for jeg vil gerne fortælle jer, hvor meget den egentlig har kostet, og hvor meget jeg har givet for den, eller hvor meget han har givet for den. Den stod til... Nu kom der lige ind. Det gør jeg ikke noget skat. Den stod til, jeg tror det var omkring 100 eller sådan noget, helt åndssvagt. Jo, 100, og der blev givet 24 for den. Altså, helt ærligt. Det var fuldstændig vanvittigt. Men den er den så glad for, at have med ligesom sådan en strip her, man sådan lige kan gøre sådan der med. Og så er der sådan der. Den er så fint. Sådan er jeg rigtig glad for. Man skal dog lige vende sig til alle de rum, der er, for det er som om telefonen den bare finder sin vej i et eller andet rum, og man kan bare ikke finde noget som helst. Så den der er jeg så glad for. Godt sidst, men det kan så har vi... Morten. Og ja, jeg tror, jeg var lidt heldig, fordi at Morfobutikken her i Chicago var åbnet for små 2 uger siden, eller var det sidste weekend. Det var sådan virkelig lige for nylig, så jeg var så heldig, at det lige var åbnet. Så kunne jeg komme ind og få et par små ting. Og jeg har faktisk også nogle Sephora-ting hernede, men nu skynder jeg mig lige at grave op, fordi igen, det tager vi lige om lidt. Men vi kan tage det allerførste, og det er en øjenskyggepalette. Og jeg har bare ved have den her øjenskyggepalette så længe, altså... Vi snakker midt i flere måneder. Ej, ikke flere måneder. Det ved jeg ikke. Lige siden den kom ud, faktisk. Det er den her 39S, og det er Such a Gem palette. Og jeg vil lige prøve at vise jer den her. Den er simpelthen så flot. Altså, jeg blev sådan helt... Jeg ved det ikke. Jeg gik bare sådan helt baglåst, da jeg så den i Ultra, men der havde de så ikke flere, så jeg var faktisk nødt til at gå ned og finde den i Morphe, og der var jeg så heldig, de havde den. Den ser sådan her ud. Altså, jeg har bare et eller andet med sådan pink og sådan lilla og sådan lidt champagnefarver. De er så flotte. Så den her, den kommer helt klart til at få en masse brug ud af. Og så har den også ligesom den her lille plastikting her. Jeg aner altså ikke, hvad man kalder det. Men det er sådan en til at putte over, og så har man alle navnene derpå. Jeg kommer altså ikke til at bruge det, fordi jeg har sådan lidt, jeg siger jo bare navn på farven. Altså, jeg behøver ikke sådan en sleeve der. Men den her, den er så glad for, at jeg fik støvet op. Og så har vi lige 2 børster hernede, og så har vi selvfølgelig også en Sephora ting mere, fordi hvorfor ikke? Godt. Vi har 2 børster her, og jeg har bare købt fra deres, kan I se, det er deres M-linjer. De har nogle forskellige linjer, de har sådan noget M, og så har de noget V og sådan forskellige. Men det her det er sådan de lidt blødere børster. Det her det er deres M332 Fluffy Crease børste. Og skal vi se. For at grave den ud her. Den ser sådan her ud. Den ligner meget af dem, jeg har derhjemme, det ved jeg godt. Men den er simpelthen så blød. Ej, men det er fuldstændig vanvittigt. Så den fik jeg lige fingrene i. Og så har vi den her Detail Crease børste. Og det er deres E36. Skal vi se, om jeg kan få den gravet ud også. Det tager bare lidt tid. Og det er plastik her. Og den ser sådan her ud. Det er bare sådan en lille nutte en, jeg har, og en, der minder rigtig meget om derhjemme. Jeg kan helt godt lide dem her, fordi man lige kan komme ind og lave nogle detaljer med dem, så det er jeg super glad for, at jeg har fået. Sidst men ikke mindst, så er det Sephora, og Sephora der kigger måske lidt om igen. Ja, måske lidt meget. Men jeg havde det bare sådan lidt. Der var bare nogle ting, jeg helt gerne vil have. Og så havde jeg faktisk også nogle ting, som de ikke havde i butikken, jeg også gerne vil have. Så jeg nødt til at gå over på deres online shop, og så købe dem der. Men de ting, jeg kunne få fat i, jeg helt gerne vil have, den første, det er den her. Det er Yusorang Black Opium Parfume, og det er bare en Rollerball. Altså jeg var sådan lidt, skal jeg købe den store, eller skal jeg bare købe en Rollerball? Og så var jeg over og kigge på fuld størrelse, så den stod sådan til 80 kroner eller sådan noget, eller 80 dollars, 80 kroner for sådan der. 80 dollars for 50 ml, tror jeg. Og så tænkte jeg, ej, det er jo ikke dyrt, altså hvis du tænker på det sådan. Men jeg tror bare, at på sigt bliver jeg måske ved træt af duften, så tænkte jeg, at jeg køber den lille Rollerball. Den er super nem, og også fordi, at de har mange parfumer i kollektionen, jeg gerne bruger op lige nu. Så det vil bare være ærgerligt at købe en stor ind for den, så noget at blive dårlig eller andet. Så jeg valgte den her. Det næste vi har, det er en, som jeg er så glad for, at jeg har fået fat i. Det er den her Huda Beauty og deres Easy Bake Loose Powder. Og det er i farven Pound Cake. Jeg har faktisk på lige nu, fordi hende inden til foran, hun gerne vil matche mig i forhold til, hvad farve jeg var og sådan noget. Man kan ikke se den, men min hud den føles så blød, altså nu er den selvfølgelig lidt af, men ej, det var simpelthen så lækker at have på. Også bare sådan, det var sådan fløjsblød og sådan noget, så jeg glæder mig så meget til at putte den her oven på makeup. Jeg tror virkelig, den gør en forskel.
Det næste vi har, det er sådan lidt et sjovt produkt, fordi at det er noget, der har været op på YouTube rigtig meget for et halvt års tid siden. Det er den her Becca Hydra Mist Set & Refresh Powder. Det er den her puder, som skulle være lidt sådan våd i det, når man rører ved den. Og jeg siger, at det er den. Altså det er vildt mærke, når man sådan tager den op, og så smører den ud på hånden, så bliver man sådan helt, ej, det mærkes vådt, men det er ikke vådt. Så den købte jeg en lille mini-størrelse af, fordi jeg tænkte, der har simpelthen så mange puder i min kollektion, så der er ingen grund til at købe en fuld størrelse. Jeg tænkte, vi køber en mini, og så ser vi, hvor lang tid den holder. Altså de her puder her, de holder jo det, du er med for evigt, det ved vi jo alle sammen. Så jeg tænkte, det her det er nok meget passende, altså der er sådan cirka så meget i, så jeg tror, jeg skal nok få den til at holde sig tid. Godt, så har vi, jeg tror, vi tager den her. Det her, det er nok den ting, som jeg sådan valgte at bruge lidt flere penge på, fordi at jeg gerne vil have en ting, hvor jeg sådan laver lidt mere sådan en selvforkæst til mig selv. Altså, I ved, når man tager på rejse og sådan noget, så køber man lidt dyre ting til sig selv. Også mest fordi man gerne vil forkæse sig selv lidt. Så jeg valgte simpelthen at gå med den her. Altså jeg vender om, da jeg sådan kigger på det, så tænker jeg prisen, ah, det kan godt være, det er dumt at købe sådan en her. Men så omvendt, der er bare så mange ting, jeg gerne vil prøve i den, så det var bare åndssvært ikke at gøre det. Det her, det er Tarsias Bestsellers Kit. Eller Set Kit. Ej, Set. Og der får du sådan en Pure One Step Cleanser Oil. Så får du den her Wise Polish Powder og maske, eller en sådan esfolierende puder, som du blander op med vand, tror jeg. Den er så spændt på at prøve. Så får du den her Dewy Skin Mist, og det er nok den, som jeg har været allermest spændt på at prøve. Også fordi, at jeg har hørt så mange gode ting om den. Så jeg tænkte, det skal bare være nu. Og så har vi den her The Water Cream, og den skulle også være fantastisk til at give masser af fugt til huden, så den er så glad for, at jeg har fået fat i. Så skal vi prøve at se, hvor mange milliliter ting der er på. Altså den her olie her, den er på 25 milliliter, så har vi den her risen her, eksfolierende ting, er på 10 gram, nu skal jeg lige sige 10 gram, ja. Og så har vi Water Cream med 10 milliliter, og så den der Dewy Skin Mist, den er på 12 milliliter. Så jeg synes rent faktisk, det er et rigtig godt sæt. Jeg har dog ikke åbnet den og kigget ned i den. Men jeg fik den for $60, og den har en $70 value. Så jeg ved selvfølgelig ikke, hvor meget jeg har sparet. Altså jeg har sparet $10 eller sådan noget, men det er jo ikke sådan super meget. Men hvis jeg så på alting og skulle have det fuld størrelse, så ville det jo bare blive sådan $300-$400, så hun ville have lignet. Jeg kan prøve at se, om jeg kan åbne den, så jeg kan se den. Okay. Ej, det er sødt. Hvad ligger der hernede i? Det er da sødt. Og så får man lige sådan en lille vejledning her, så det er jo super dejligt. Så det var den der. Og så fordi jeg har haft fødselsdag her i april, og så prøvede jeg sådan at bestille sådan en birthday gift. Det kan du få gennem Sephora herovre i USA. Desværre ikke i Danmark. Eller kan man det? Det tror jeg faktisk, at man kan. Jeg er faktisk lidt usikker. Man kan i hvert fald få en gave gennem Sephora, når man har deres kort. Og jeg valgte så simpelthen at prøve, så man kunne bestille den over flere gange, men det har bare ikke kunne lykkes. Og så nævnte jeg selvfølgelig i butikken, fordi jeg var lidt ærgerlig over, fordi jeg gerne ville prøve en af tingene. Og så sagde han, jamen du kan bare få lov til at vælge det her, så jeg var så glad for det. Så jeg valgte simpelthen den her lille fine ting. Og det her fra Drunk Elephant, og det er deres, skal I se. Der er en jelly cleanser, og så er der en creme. Jeg kan ikke finde ud af at udtale det, der står på cremen. Men det er bare sådan en fin lille sæt. Jeg er så glad for, at jeg fik lov til at få muligheden for at få den. Også bare fordi jeg hørte så mange gode ting om Drunk Elephant. Så jeg tænkte bare, det var jeg nødt til. Der var faktisk også et sæt for Drunk Elephant, altså i sådan noget prøvestørrelse og sådan noget. Det var det, jeg efterspurgte inde på butikken. Det var, har jeg sådan nogle sæt, man kan prøve, hvor man kan prøve forskellige ting for en vis pris. Men så valgte jeg bare at gå, man tager sig, fordi jeg tænkte, det er bare sådan noget luksus. Men tilbage til dem her, det er bare sådan to små søde størrelser her. Så nu håber jeg, at jeg ikke kunne blive alt for glad for det, fordi så er det jo nok noget, jeg kommer til at vil have i min kollektion eller min hovedplejerutine fremover. Og det kan bare blive så dyrt, fordi det er dyre produkter. Men ja, det var også faktisk alt det, jeg havde. Jeg har købt indtil videre. Og jeg ved bare, at der kommer nok flere ting, jeg gerne vil købe. Men sådan skal det bare være nogle gange. Jeg ved godt, at jeg køber mange ting generelt, men det er bare sådan lidt mere luksuriøse ting, og ting, jeg helt gerne vil have eller prøve. Så jeg er super glad for, at jeg har fået alt det her, og så må vi jo se, hvordan det går med at teste hele af og prøve og så videre. Men det var sådan set alt for den her video. Jeg håber virkelig meget, at du kunne lide den. Hvis du kunne, så må du meget gerne smide en thumbs up. Det hjælper mig i en positiv retning. Glem ikke at elske jer, og så ses vi i næste video. Hej.